Jeg bekymrer mig ikke, jeg bekymrer mig ikke. Jeg bekymrer mig ikke, jeg bekymrer mig ikke. Jeg bekymrer mig ikke, jeg bekymrer mig ikke. Jeg bekymrer mig ikke, Jeg hedder Jensen, jeg går på gymnasiet. Jeg går meget på min skole, da jeg gerne vil studere medicin ligesom min far. Jeg skulle ned ende som frisør eller håndværker. Jeg går rigtig meget op i min Instagram-profil. Alle mine billeder skal matche. Folk skal jo ikke tro, at jeg ikke har nogen stil. Jeg går i byen hver fredag. Egentlig ikke, fordi jeg har lyst, men fordi det er den eneste måde, hvorpå jeg kan socialisere mig. Jeg er nødt til at drikke mig i hegnet. Jeg hedder Jensen, jeg går på gymnasiet. Jeg er ikke særlig god i skolen, og jeg har aldrig været det. Men jeg presser mig selv for at få et højere gennemsnit. Jeg skulle ned og blive frisør eller håndværker. Jeg bruger meget tid på min Snapchat. Jeg skulle helst holde min streak, så folk tror, jeg er venner. Jeg ryger smøger, men ikke hele tiden, fordi jeg kan ikke lide det, men jeg synes bare, det ser nice ud. Jeg hedder Jensen, jeg går på gymnasiet. Jeg havde ikke planer om at starte på gymnasiet, men jeg gjorde det bare, fordi alle fra min folkeskole gjorde det. Jeg er hverken god eller dårlig i skolen. Jeg tror, jeg ligger nede. Det vigtigste for mig er, at jeg ikke er den dårligste i klassen. Bare jeg ikke stikker ud. Men jeg vil nødig blive frisør eller håndværker. Jeg går i byen, når mine venner går i byen. Jeg snakker ikke med mine forældre. Og det ved ingen. Folk tror, det har det grineren, men det har jeg ikke.